Denne udstilling er mit bud på en kunstnerisk selfie, men hvor det, jeg skaber, ikke er mig, men et billede af en person, som kunne være mig. Den største fejlantagelse er jo, at folk tror, at kunstneren sidder med et eller andet form for svar. Så sidder jeg bare for en form for masse spørgsmål. Og de spørgsmål er ligesom det, man stiller frem for folk. Udstillingen er bygget op omkring Vinterhaven som idé. Man har kunstneren i form af lommefilosofen, og du har kunstværket i form af møblerne, og så har man institutionen. Møblerne er en struktur, som symboliserer min praksis. De er både retvinklede og snørklede. Det ligger et sted mellem konkret virkelighed og abstrakt idé. Værket The Poster Boy for New Generation er et billede på vores tids individ i sociale medier, hvor man designer sin egen identitet, men stadig gør det med et blik udad til, så at man ligesom siger, ser i mig, designer mig selv. Det er en udstilling af at pege på kunstneren selv som en konstruktion, der både er ærlig, men også er en postuleret karakter. Det er lige så personligt, som det bliver alment. Så jeg tager mig så seriøst, at jeg føler, at jeg har noget på spil. Og hvis jeg ikke har noget på spil, så vil jeg føle, at jeg slap fornemt om det.